Vi præsenterer nogle mindeværdige citater om kvinderne. En kvindes trang til hævn er stærkere end alle hendes andre følelser. Helvede er ingenting. King Kong Palm. Imod en kvindes foragt. Så det er sandt. Den kvindelige art er mere dødelig end den mandlige. Fejr Kung Fu-kvinderne i juni hver tirsdag på TV1000 Action.